Rundt om her. Godt. Den ligger derovre. Vent lidt med det. Pas på. Den ligger derovre. Sådan, så har vi den. Kom her, du sidder på bagbenene. Bare sæt dig på bagbenene her. Sådan her. Hold den der. Sådan. Der faldt lommen. Prøv lige. Jeg har en. Bare hoppe på. Benene ikke knækker på den. Ja. Træk lige det bagben. Derud. Gå derud og træk. Så går det over træk. Sådan der. Bare hold den der. Her. Det er knækket helt vildt. Ja, her. Ja, det går så. Jamen, der skete ikke noget, tror jeg. Okay, det er ordentligt. Vi holder fast. Du står her, du ligger der her. Og ikke tryk for hårdt på den. Ikke træk for meget. Nej. Jeg holder her lige så stille. Nej, I skal have. Det skal vi holde. Hører du inde? Noget andet? Du holder ham der, ikke? Nej. Ja, vi holder fast her. Så han ikke svinger hovedet opad. Ja. Godt. Så lige derud. Sådan set fri. Ja, så. Godt. Så lige derud. Sådan. Sådan set fri. Jamen, så skal vi lige overveje, hvor jeg skal stikke det her. Nu lige, løsner du dernede. Ja. Du holder fast. Han var glad.